Det var godt. Satan såret. Det er sgu varmt. Det er lige meget, de blev nedkæmpet. Ja. Hvad så? Ikke så meget. Det var kanon. Det var rigtig fedt. Ja. Det var en god taktisk fremrykning, det der. Det er helt sikkert, man. Hvad fanden laver en af Charlie'erne her? Vi står og holder øje med bilen. Jeg måtte ikke komme længere frem med jer, jo. Måtte du ikke det? Nej, jeg blev beordret til at holde øje med krydset her. Kan man fandme holde på samleskøllerne, når man skal ud. Godt at se, at alle overlevede. Det var en veltilfreds lyd, når man laver den der på den. Det er lækkert. Det savner jeg lidt, når man hører det. Det er også realstilet. Ja. Realstil appelsiner eller realstil kolbe? Og kolbe. Og fedt. Ja. Fucking lækkert. Godt af det. Det var fedt. Må jeg holde bedre øje med kommandoen, når det er på Nissan. Emil, tjekke lige, at der ikke kommer en... Det var en lækker flanke.